Børnene i dags Danmark bliver dummere og dummere. Det er kun en meget lille procentdel af de spurgte 4. klasser, der overhovedet kan svare på, hvad drivhusgasser og CO2 er. Hej, ved du godt, hvad en drivhusgas er? En drivhusgas. Drivhusgas. Det er noget, man kan putte i drinks. Det skulle sådan ting, man spiser. De har ingen idé om, hvordan man udleder CO2. Og derfor ingen idé om, hvordan man udleder mindre. Og det vil vi lære. Vi har i denne video fundet på en masse tips og gode idéer til de børn, som ikke helt selv ved, hvordan de kan spare på denne farlige gas. Tipsene er nemme og hurtige og burde ikke være til stort besvær at føre ud i livet. Ungerne vil samtidig også få at vide, hvad konsekvenserne er, hvis ikke vi lærer at gøre noget ved vores store forbrug. Men hvad er CO2 egentlig? Det første punkt på dagsordenen og nok også det vigtigste. CO2 er som definition en drivhusgas, og bogstaverne betyder følgende. C lig med carbon og O lig med oxygen. CO2 kommer ved afbrænding af ting, som indeholder kulstof, såsom fossile brændstoffer og organisk materiale. Men hvorfor er det så farligt? Det er et problem for hele jordens klima, at der bliver udledt så meget CO2 på afbrænding af ting som kul og olie. Når der kommer for store mængder af den, bliver der skabt drivhuseffekt, og jordens klima bliver varmere og varmere. Hvis det fortsætter, kan det resultere i, at verdenshavene stiger, fordi polernes ismasser smelter. Store dele af lavere liggende landområder vil blive oversvømmet, hvis ikke drivhuseffekten holdes nede. Det er derfor meget vigtigt, at vi holder vores CO2-udledning nede. Hele verdens klima afhænger af det. Vi har derfor lavet en lille film, som viser dig 5 fede tips til, hvordan du kan holde dit CO2-forbrug nede. Men hvem skal sørge for, at børnene holder deres CO2-forbrug nede? Vores svar er CO2-manden. Yo, get on the case. Get hyper. Hey far, kører du mig ikke lige til skole? Jo, så er det god, din lille gavtyv. Yes. Ja, er du klar til at gå? Ja. Der kom. Jeg tror, det er bedre, at du cykler til skole i dag. Ja, det er nok en meget god idé. Gå eller tag cyklen til skole i stedet for at køre i bil. Hvis der nu for eksempel er 2,5 km derhen, vil du udlede 150 kg CO2 mindre per år, og dine forældre kan spare hele 1.800 kroner om året på benzinforbrug. Nå, jeg tror, man sandt, det er blevet tid til at skifte en pære. Victor, henter du lige en pære? Selvfølgelig. Vær så god. Nej, ikke det her elspare lort. Det er en rigtig pære. En glødepære. En glødepære? Ja, se, det er en rigtig pære. Nå, nu gik lyset vist igen. Victor, henter du mig lige en pære? Selvfølgelig.
Nej, jeg tror det er bedre med en elsparepære. Brug elsparepærer i stedet for almindelige glødepærer. Du får den samme mængde lys, men bruger meget mindre strøm. Hvis du udskifter 3 almindelige 60 watts pærer, der er tændt i 4 timer om dagen til elsparepærer, vil du udlede 100 kg CO2 mindre per år. Samtidig sparer du hele 320 kroner på et helt år. Find hjemmeskoene frem i kolde perioder. Det er ingen naturlov at gå rundt med bare fødder indendøre eller have et vindue åbent, når det er koldt udenfor. Skruer du blot 1 grad ned på samtlige radiatorer i huset, sparer i snit 110 kg CO2 på et år. Det er 6% af varmeregningen. Sluk helt for tv, stereoanlæg og DVD i stedet for at lade dem stå på standby. Det gør du ved at slukke på kontakten på væggen. Ved at gøre dette frem for at have alting kørende hele tiden, vil du udlede 75 kg CO2 mindre per år, og du sparer 250 kroner om året. Hey far, kan du ikke tage min skjorte i tørretumler, jeg skal bruge den i aften? Jo, min lille adoptivsøn. Det kan jeg simpelthen godt. Husk at vælge tørresnoren i stedet for tørretumleren. Det er mere miljørigtigt. En tørretumler bruger meget strøm. Hæng derfor vasketøjet ud på tørresnoren så ofte som muligt. Hvis du i stedet for at bruge tumleren hænger vasketøjet udenfor 3 gange om ugen, sparer du 200 kg CO2 svarende til 750 kroner om året.